Velkommen til Grøndags jubilæum. Grøndag. Grøndag er en dejlig dag. Nok den grønneste dag med alle. Grøndag har været en del af vores hverdag siden 23. august 2011, hvor den smukke dag blev skabt. Det hele startede med et par gamle slidte vans, som nok ikke var så gamle igen. De var grønne, meget grønne. Jeg fik kigget på mine egne fødder. Mine fødder var også grønne, meget grønne. Jeg havde også grønt trøje på. Glædelig grøndag, blev der sagt fra den ene til den anden. Og grøndag var født. Det bedste ville være, hvis alle dage var grøndag. Men det ville ikke være rimeligt over for alle de andre på mange sko, som jo så ikke ville blive brugt, fordi at vi ville have grønne sko på alle sammen hele tiden. Og det ville jo ikke være helt fair. Selvfølgelig er der også andre glæder i livet i en grøn dag, og det er for eksempel, hvis man ser kongehuset vandre rundt på skolen, eller man hører menneskepølsesang mange gange i træk. Livet er dejligt, men grøn dag er bedre. Selvom grøn dag er så fantastisk, kan man ikke undgå problemer. Problemer i forhold til grøn dag kan være den jalousi, der kan opstå, når folk er uden for fællesskabet i forhold til grøn dag. Grøn dag kan virke som sådan et fællesskab, der er svært at trænge ind til, men det er det i virkeligheden slet ikke. Det eneste, man skal gøre, er at tage lidt grønt tøj på, og så gå rundt og sige, det er det grønne dag, i dag har jeg det godt. Jeg har sagt det før, mange gange allerede inden for den her tale, men grøn dag er det bedste. Grøn dag er det bedste, fordi at den er fuld af grønhed og glæde. Og alle kan være med igen. Man kan komme ind i fællesskabet utrolig nemt. Ja. Når man kommer ind ad døren til grøn dag og ser, at alle har grønne sko på, eller bare 2 af os har grønne sko på, så tænker man, at det er en grøn dag, og man mærker et super glæde i sin liv. Grøn dag er jo det bedste. Det er det bedste, fordi det bringer glæde til alle. Også dem, som kun er grønne indvendigt, som ikke lige har grønne sko på. Tak, grøn dag, fordi du er til.